Hey, aha. Lav den samme billede. Okay, er du klar? Det bliver så sjovt, der er så mange. Yes, bro. Yes. Skynd dig at sætte dem. Har du kun 11? Det er da sygt mange. Jeg tror, jeg kan ikke finde ud af, skal jeg sidde op foran, eller skal jeg sidde inde i? Ja, det er nemlig rigtigt. Men er det så foran eller inde i? Ej, jeg sætter mig lige op foran, jeg skal lige nyde den friske luft. Så hvor mange har vi fået sat? Et par stykker nu? Yep. Let's go! Er der ingen soldater med? Jo. Okay, jeg er totalt klar. Er du klar? Nu kan jeg ikke engang huske, hvordan man gør det. Ja. Er du klar? Det bliver så godt, det her! Yeah! Virkelig, har du trukket i håndtagene? Jeg trykker på dem. Wow, det går hurtigt! Wow! Begge to! Yes, man! Det er godt, det her, det kan jeg mærke. Kan du ikke se kortet? Nej, det er gået væk på din skærm. Det skal nok blive sjovt, det her. Du har ham den seje. Yeah! Ja, op på det lille sæde igen. Yeah! Han knuser det hele, mand. Det er totalt hulk, der sidder foran. Hiya! Wow! Jamen, problemet er, at vi kan ikke rigtig sejle nu, når vi ligger på. det er lidt noget skidt, det her. Okay. Nej, helt ud over kanten. No! Jeg tror ikke, vi gennemfører. Nyt. Det her, det er et bådfly. Det går da meget langsomt ned, i det mindste. Prøv at se, månen er dernede. Den var dernede. Nu er vi tilbage. Hej med jer. Prøv at se der. Det er min båd, det her låter. Er det ikke smart? Oh yeah, let's go. Okay, så prøver vi bare igen. Det har jeg ikke. De har lovet. Jeg har bare ikke så mange, som du har. Jeg tror, jeg sætter mig her på toppen. Hvordan trykker du på den der? Nå, men det kan du bare trykke på, når den kommer i gang. Er du klar? Så giver vi den gas. Så trykker du bare. Tryk. Yes, så kører det. Oh yeah, aha. Vi kan klare det. Oh yeah, aha. Okay, jeg tror da, vi kan lade være med at vælte den her gang. Det var lidt tosset. Og det fungerede ikke så godt, det der med at sejle uden for kortet. Nyt. Han er genial. Jeg kan virkelig godt lide, at du har fået den der Titan. Var det den her? Ja, han er totalt genial. Så kan han da smadre det meste af det der. For søren, mand. Så, nu tabte vi vandet. Okay, det er sejt. Jamen, vi sejler uden vand. Vi behøver slet ikke vand. Hvad skal vi bruge det til? Det er totalt overvurderet. Jeg ved det virkelig ikke, men det kan være, vi skal prøve at styre udenom de der bambus. Ja, måske. Skal jeg tænke på, altså. Vi har ikke lyst til at dø nu. Vi skal vinde det her. Vi skal kæmpe den der superboss der til sidst. Jeg tror, vi har nok til at skyde ham. Vi skal i hvert fald sørge for ikke at blive ramt af det der ild, der jeg blev ramt af sidste gang. Vi kan skis med den alder. Så vi kan undgå det. Ej, prøv at se, vi overhælder snart nogen. Ja. De der piratskuder, de har ikke en chance. Hey, prøv at se, det er sortskæg. Sortskæg er nede. Ej, det så ud som om vi skød nogle af de andre. Nej, vi har ikke nogen motor, eller hvad? Hvorfor sker der så ikke noget? Vi har ikke mere fuel. Ja, det vidste vi jo så ikke. Jo, det kunne de godt lige have skrevet. Nej, og så herinde. Skyd de der hænder, drenge. Jeg har ikke lyst til at blive taget. Jeg får mareridt. Totalt god lydeffekt, det her. Nej, men de bliver nakket hver gang, næsten. Hvad skete der lige der? Hvem var der skød? Jamen, det er totalt crazy. Hey, pas på. Altså, du trykkede i hvert fald bælt. Bum! Og så var den der. Det er sådan lidt ninja-båd. Altså, jeg kan ikke lide alle de her hænder. Jeg synes, de er rigtig klamme. Ikke tag fat i mig. Jeg står på taget. Nej, ikke sådan sygt meget, men altså, der er tabt nogle ting på båden efterhånden. Men heldigvis har jeg ikke tabt bunden. Se så meget, unger. Ja, det herinde. Totalt atlantisk kamp. Du. Det er, altså, det er helt vildt så mange der. Og de skyder bare virkelig hurtigt. Men, ja, tangen, den er ikke så god. Men det er klart hulk. Det er fuldstændig hulk, vi har foran. Seriøst? Men det har den slet ikke fået lov til, fordi hulk smadrer den. Nej, det ligner det ikke bare de der gummibloks der, som så er blevet klasket lidt længere ind, så de ikke er så store. Eller hvad? Prøv lige tænk, mand. Vi er næsten allerede ved enden. Det er så klægt. Ja, prøv lige så der, mand. Vi mangler den her, så kommer vi til bossfighten bagefter. Så giver vi bare max gas. Så skal vi lige have smadret alle nisserne. Ja, det er jo crazy. Prøv lige at tænke, ikke? Nu når vi smadrer alle nisserne, ikke? Så er der altså ikke nogen julegave næste år. Eller i år. Er det en god ting? Nå, okay. Nå, fair nok. Jo, jeg vil gerne lige åbne den der. Nissemænd. Nej, det er jeg i hvert fald ikke. Er jeg klar til bossfight?
Okay. Defeat it and park your boat safe in the zone behind. Okay, sygt. Vi kan skyde den nu. Boss fight! Dum, dum. Var der meningen med, at jeg faldt af? Det var selvfølgelig ikke så smart, at jeg stod der. Jeg skal nå at komme op på. Jeg gemmer mig ind med dig. Boss fight! Jeg ved ikke, jeg kan ikke lide, at vi ikke kan se, hvor mange liv han har på. Ja, det tror jeg på. Lukas, det kan være, vi skal bak for søren. Ah! Jeg styrer nu, jeg har den. Nej, der er ikke nogen af os, der har den. Lukas, jeg tror, vi skal... Ja, jeg tror, vi er døde. Måske. Den der boss fight, den er syg. Prøv at se, nu kan du se HP på den. Der er faktisk ikke engang voldsomt meget tilbage. Altså, jeg føler... ja. Jeg føler lidt, Skibidi Toilet ikke har en chance mod ham her bossen her. Er der andre henne? Nej, der er nogen, der er nået til enden. Nej, jeg kan ikke. Nej, jeg bliver fanget i den der væg. Alt lava. Nej, vi fik den næste. No.